Så er det blevet tid til Brainbreaks igen, og vi skal lave rumpenissernes tværkamp. I skal huske på, at når vi laver den her tvikamp mod hinanden, så er det, at det er vigtigt, at man har spredte fødder, så har man bedre mulighed for at holde balancen. Og så er det godt at gå ned i benene, sådan så man kan stå og skubbe med numsen. Og I skal huske på, at I skal forestille jer, at I har lim under skoene. Så lige så snart man får brudt den lim, og man kommer løfter den ene fod, så har man faktisk tabt tvikampen. Gå lidt ned i knæene, og så er det det der, at I på skift siger nu, når I starter. Så I begge to er klar. Værsgo at gå i gang. Så har vi haft en pause her med rumpenissernes tvikamp. Og nu må man gerne finde sin plads igen. Og så er vi klar til at gå i gang med den næste opgave.